Jeg hedder Amanda Lagoni. Jeg er underviser i sang og i sangskrivning ved musikundervisning.dk. Jeg er uddannet rytmisk sanger fra Det Jyske Musikkonservatorium, og jeg har undervist i sang i 13 år. Jeg er også uddannet seksolog og parterapeut, så første gang du kommer her, så vil du opdage, at musikundervisningslokalet også er et terapilokale. Når en elev kommer her første gang, så starter vi oftest med at sætte os ned og tale sammen. Vi taler om din baggrund for at synge eller skrive musik, hvilke genrer du godt kan lide at synge, eller hvordan du har skrevet musik tidligere. Vi taler om dine forventninger til forløbet, og hvilke ambitioner du har med det. Når vi så har talt os lidt ind på hinanden, så vil vi oftest rejse os op og komme lidt ned i vores krop. Vi vil bevæge os lidt, vi vil strække lidt ud, og vi vil lave nogle lyde sammen i fællesskab. Så vi starter ligesom med at synge lidt sammen. Og der vil jeg ligesom lidt fortælle dig, hvad jeg hører din stemme, og lave en lille diagnose af stemmen. I sangundervisning er det oftest mig, der vælger et nummer hver uge eller hver anden uge, som eleven får lov at synge. Og det kan variere inden for genre, både hvad eleven har givet udtryk for, men også hvad jeg tænker vil være godt for eleven. Jeg kan rigtig godt lide, at vi både skal have det sjovt med at synge, det skal nogle gange være let og legende, og andre gange må det gerne være udfordrende og en lille smule svært, så vi løfter os til et lidt højere niveau. Hvis du synes, det her lyder spændende, og det har vagt din interesse, så kan du finde mig, Amanda Lagoni, på musikundervisning.dk.